Hej. Jeg har haft et par westerns med i programmet før. Men med undtagelse af Jesse James meets Frankensteins daughter, så har der ikke været så mange indianere med. Det råder jeg ud på i dag, ved at vise Apache Blood. Filmen starter med en flugtscene. En kavalerist løber for livet fra en indianer til hest. Det er selvfølgelig forudsigeligt, hvad der sker. Jeg mener, trods alt, man måler i hestekræfter og ikke i menneskekræfter. Det er der en grund til. En fortæller begynder at tale om en traktat mellem amerikanerne og indianerne, som blev brudt. En landsby, der blev slagtet, og om høvdingen, som blev frygtet og kendt som manden i den gule skjorte. Folk i gamle damer har været lette at skræmme. Hvilken farve er din skjorte? Den er brun. Nå. Hvilken farve er din? Den er gul. Gule graver et hul med sin kniv og propper skalten ned i det. Så kigger han på sin kniv, som på magisk vis er blevet ren igen. Det kan jeg også gøre. Regissører. Jeg har ikke råd til regissører. Gule rider langsomt fremad, mens teksterne bliver vist. Utroligt, hvor mange mennesker, der skal til at lave sådan en film. Men til sidst er der ikke flere tekster. Okay, så er der ikke flere tekster. Og Gule er nået ned til sin kone. Gule går ind til et bål, putter noget i munden og spytter på noget jord, som han så smører ud i ansigtet. Det er hvad man drives til med de priser på solcreme. Der zoomes ind på bålet og ud fra et andet bål, hvor kavaleristerne er i gang med deres aftensmad. De fortæller, at de laver kort for hæren, men en mand, der nærmer sig, afbryder deres munterhed. Det er Sam. Sådan nogle mennesker kender alle. Det er en del af... Hvad laver du? Ingenting. Ingenting? Ingenting? Hvordan kan man lave ingenting? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er i hvert fald et røvsygt program, hvis man ikke laver noget. Jamen, hvad er det egentlig for et program? Det ved jeg ikke, jeg har bare. Jamen, hvad laver den mand så der, når han ingenting laver? Jeg ved ikke. Og hvorfor har han egentlig det tøj på? Det er heller ikke. Laver man egentlig fagfilm nu om stunder? Sam har fundet et lig, Gule har efterladt, og viser det til de andre. Flot, din anale rødfrugt. Du har lige ødelagt min appetit. Sam sidder og taler med de andre. Det viser sig, at den afdøde var et postbud, og han havde tilfældigvis en ordre med til delingen, om at de skulle vende tilbage til fortet. I skalpering og slud skal posten ud. Men det er så lidt et problem, når den skal ind igen. Vi ser på soldaternes vagtpost, som er meget agtpågiven og vågen. Og så klipper vi til Sam, som langsomt sniger sig ind på vagtposten, og stikker en indianer, som var en halv meter fra vagten. Jeg kan beundre en mand, som udnytter et dårligt manuskript på den måde. Vagten var en halv meter fra en skjult indianer, og Sam var meget længere væk. Og han bevægede sig, så indianeren burde kunne have set ham. Men i stedet for, så nåede Sam at stikke ham. Virkelig dårligt manuskript. Om morgenen er de alle i live, og da han bliver spurgt om, hvorfor indianerne ikke angreb mere end én gang, siger Sam, at de bare angreb for sjov. Men når de bliver trætte af det, kan kavaleristerne godt forvente at dø. Så ved vi, hvordan filmen ender. De hvide dør. Nu er den eneste grund til at se filmen, sådan set at se, hvordan de dør. Sam rider ud alene og bliver overfaldet af en bjørn. Godt så. Tak for i dag. Soldaterne falder over Sam og har lige lagt ham i et hul, da de opdager, at han er i live endnu. Der er mere film.
Kavaleristernes leder beder om frivillige til at være sammen med Sam, til han krasser af. Og da der ikke er nogen frivillige, opremser han alle Sams gode dåder. And what about you, Trooper? Where would you be now if Sam Glass hadn't sucked the rattler poison out of your neck that time? And you, Hatfield, who was it pulled you out of the muddy when the Apache shot your horse out from under you last spring? Han åbnede den bar, hvor de lavede en komedieserie fra. Clark Kent er ældre, end man skulle tro. Er det en bondejokke? Er det en fodsoldat? Nej, det er superbjergmand. Hurtigere end en knallert. Stærkere end en ged. Og kønnere end en ko. Ifølge hans søster. Lederen tilbyder så dem, der bliver tilbage, dobbelt løn. Ham Sam reddede dagen før melder sig, sammen med en cigarrygende starut, og resten af delingen rider bort. Vi vender tilbage til Gule og hans kone, som spiser og ser sure ud. Så gør Gule hesten klar og rider bort, og ikke et ord bliver sagt. Memo for instruktørens bord. Brug skuespillere, der ikke taler engelsk for at spare penge. Lortefilm. De to soldater venter på, at Sam dør, og taler om, hvad de skal bruge de ekstra penge til. Og cigarrygeren siger, at han vil bruge den på en magnumflaske sprit. Næste morgen er Sam stadig ikke død. Og cigarfyren rider ud for at se, om der er nogle indianere i nærheden. Men da han vender tilbage, kommer den anden soldat til at skyde efter ham. Og derfor sparker cigarfyren Sam i graven og siger, at han er død, før de stikker af. Den amerikanske hær. Ære. Mod. Og det er blot 2 af de dyder, du ikke finder der. Nede i graven vågner Sam lidt op igen. Ligesom før. Han får kræfter af at ligge i en grav. Han er Dracula. Ah! Han kan mærke, at indianerne er tæt på, og han kravler væk fra det åbne, ind i skoven. Indianeren, der kommer, kan naturligvis læse tegnene på jorden, så han lister sig i retning af Sam. Men indianeren er en komplet idiot, så han bliver stenet af en mand, som ikke engang kan rejse sig op. Sam kravler væk, sætter sit tøj og kravler videre. Selv hvis man er i nødmark, kan man godt se ordentligt ud. Sam kravler videre. Der er meget kravlen og riden i den her film. Endelig sker der noget, da vi ser et flashback af Sams fortid. Han havde en kone, søn og en datter. Og så klipper vi til nutiden, uden at få at vide, om kone og børn blev dræbt, eller om han var på vej hjem til dem. Indianerne brænder ham, som Sam stenede. Og så klipper vi til dagen efter, hvor soldaterne bliver slagtet af indianerne. Jeg fatter ikke, at vi bruger så meget tid på cigarrygeren. Han er ikke en interessant figur. Jeg vil hellere se Sam begynde at gå, eller Gule ignorere sin kone, end at se på den her cigarrygende fyr gå og gå og gå. Han bliver til sidst indhentet af indianerne, da han er halvdød af tørst alligevel. Og de begraver ham til halsen, og så... Der er dårlige effekter, der er dårlig klipning. Hvorfor lod de ham ikke bare dø af tørst? Igen er vi sammen med Sam, som prøver at kravle igennem ørkenen. Langsomt. På internettet var der en fyr, der sagde, at den her film er 45 minutter lang, og resten det er fyldt. Jeg troede ikke på ham, fordi sådan laver man ikke en film. Jeg er blevet klogere. Indianerne indhenter Sam, men han klarer dem ved at kaste sten efter dem. Selvom indianerne har rifler og bare kunne skyde ham. Er du træt af ikke at kunne ramme dine modstandere? Er din pistol ikke nok? Rammer din Uzi ved siden af? Så brug sten! Sam får lavet sig en krykke og halter ned ad bjerget, men indianerne er efter ham. Jeg må ile! Og takket være krat rider de forbi Sam, som nu kan stå ved egen kraft. Han kommer så lige så hurtigt som en pære i en hests mave. Sam graver en kaktus op og graver noget af den ned igen. Datidens partisansøm. Han punkterer hesten, og så har han spændt et lædertov ud på vejen. Datidens vejsidebombe.
Sam er lidt af en terrorist. Haha, han døde. Sam halter ned til en sø eller flod eller et eller andet i den stil, og drikker så meget han kan. Og så angriber en indianer. Hvad var det? Så skriger der som en mand, din tøs. Noget i stil med... Sam bader med indianeren og glemmer næsten, at han ikke kan gå. Gule kommer også og beviser, at han ikke kan ramme en ladeport på 3 meters afstand. Sigter skidt og rammer som en aubergine. De beviser også, at man kan halte igennem vand lige så hurtigt, som man kan gå igennem det. Og så kommer en forfølgelsesscene, nu med sand. Og efter den kommer en helt umotiveret scene med Gules kone, som skifter til Sams kone. Er det et forsøg på at vise, at de ikke er så forskellige? At de begge to har en grund til at overleve? Nej, det er rent fyld. Sam vågner op efter en lille lur og beder en indianerdreng om vand. God stil hele vejen igennem. Knægt. Min slags har slået en masse af din slags ihjel. Og jeg regner med, at du forstår mit sprog, fordi det er helt klart vigtigere end dit. Selvom vi er i dit område. Så kunne jeg få noget vand, så jeg ikke dør? Drengen løber, og det bruger vi 2 scener på at vise. Jeg begynder at hade den her film. Drengen henter vand til Sam, som tilsyneladende har glemt, hvordan man drikker. Et lille tip, man drikker ikke med panden. Man drikker med munden. Drengen viser også vej for Sam, selvom de ikke taler det samme sprog. Og hvis knægten er Apache, så er de teoretisk set i krig med hinanden. Men det er ligegyldigt, for igen ser vi en masse scener, hvor Sam går. Og da Gule endelig dukker op igen, prøver han at skyde Sam, men han har ikke flere kugler. Man skulle da tro, at han minimum havde 2 tilbage. Derfor går Gule på Sam med en kniv. Sam er en krøbling, men Gule har naturligvis ikke en chance mod Superbjergmanden. Igen ser vi for meget transport. Så vågner Gule op, og Sam begynder at se syner. Eller også bliver han bare vanvittig. Især når han slynger slanger, får man indtrykket af, at han ikke er helt normal. Så støder Sam på noget beskidt vand, hvor nogle vildsvin skændes. Hvorfor er du med i denne film? Den er dårlig. Det er du også! Sam bevæger sig videre og spiser de ting, han finder på jorden. Og så råber han på hjælp. Og den eneste, der bare er tæt på, er Gule. Men endelig når Sam til fortet. Hvilket passer med, at Gule også er nået frem til Sam. Mit bud er, at Gule bliver skudt af vagtposten på fortet. Nej, det sker så ikke. Det er første gang, det er sket i programmet, men jeg nægter at vise slutningen, fordi den er overraskende. Det er en kedelig film. Der er 30 minutters handling, og 1 time og 25 minutters film. Har I brug for et drikkespil, så det er filmen til det. Hver eneste gang, der er nogen, der rejser hen over scenen, om de kravler, rider, går, og der ikke sker andet i scenen, så drikker man. Så garanterer jeg I plakatfulde, før filmen er slut. Men ellers så er der ikke ret meget at bruge den her film til. Hvis man lavede et 30 minutters klip af den, så er den fin nok. Men indtil det sker, så holder jeg væk. Læs en bog, eller skær nogle lygter ud af en gulerod. Et eller andet. God fornøjelse.